Hej alle. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er den første video nogensinde. Ja, det er det, og jeg er Myra, og ja, det er Leonie. Vores tredje medlem af YouTube-kanalen kunne desværre ikke lige komme med. Ja, så i dag så skal vi simpelthen lave outfits til hinanden, og så skal vi prøve at recreate det. Og jeg skal bare skrive i kommentaren, hvem I synes, der var bedst til at recreate outfittet. Ja, men I kommer kun til at følge med Myra, og ikke mig. Men det er fordi, vi kan ikke finde ud af skærmrekord på deres. Så ja, nu begynder vi vel bare. Ja. Ens skabet blev opgraderet, så man kan se farverne. Men vi skal altså tage de her outfits seriøst. Leonie. Så hvornår har jeg haft den her røde hjelm? Ej, det tænker jeg også om alt det tøj, jeg har. Præcis. Okay, jeg er simpelthen allerede færdig. Jeg er først lige begyndt. Her står jeg. Tager mit lille kit. Nej. Jo. Ej, hvad er det for noget? Begge to med grønne outfits. Ej, det er slemt. Okay, jeg tager lige et billede. Der er du. Hej. Det var sådan lidt den forkerte trøje, du havde på, Søde. Det er også lige den forkerte trøje, du har på, Søde. Det er også lige den forkerte dyr, du har på, Søde. Den forkerte gamasje, Søde. Og den forkerte hovedtøj, Søde. Og de forkerte ører, Søde. Ja. Og de forkerte sko, Søde. Oh my lord. Nå. Og den forkerte taske, Søde. Men det tænker vi jo bare ikke på. Okay. Så synes I, jeg recreated hendes outfit bedst, eller recreated hun mit outfit bedst? Jeg tror, at de stemmer på mig. Ja. Nå, men det var simpelthen alt for i dag, og jeg håber, I vil synes godt om videoen. Ja, vi ses.